Det har aldrig været nemmere at købe film digitalt til hele familien. Uanset om det er til børnene, sådan, Per! Den romantiske, it's very exciting, eller den actionglade. Køb film digitalt og se den igen og igen. For kun 49 kroner kan du lige nu udvide din digitale filmsamling med for eksempel denne her. Når du køber en film digitalt, er filmen din, og du kan se den på PC, tablet, smartphone og TV, selv uden internetforbindelse. Køb digitalt på Blockbuster, iTunes, Google Play, Viaplay og Sony PlayStation.